Joachim Fischer, dansk mester igen for andet år i træk. Hvad har du at sige til det? Ja, vi er selvfølgelig super glade. En holdpræstation er det. Vi får 3-3, som vi havde håbet på, og ud i Golden Set. Og så spiller vi selvfølgelig, eller selvfølgelig det er det jo ikke, men vi spiller ikke kanonsæt, når Jester og jeg, og kan man sige, Nuller og Julie rammer heller ikke deres niveauer, og derfor bliver det en forholdsvis sikker sejr. Hvordan var din oplevelse af kampen? Du går fra et utroligt tæt nederlag i en herredobbel til at gå ind og spille så sublimt i mixdoblen. Fortæl lidt mere om din aften. Jamen, jeg var lidt skuffet over vores herredobbel. Jeg synes godt, vi kunne få lidt mere ud af det, men igen, Nuller og Conrad er rigtig skarpe i herredobbel. Vi har ikke niveauet endnu, Anders og jeg. Og sådan var det, men jeg skyldte en sejr, og den fik jeg heldigvis leveret.